flere udtagninger, når man strikker en opfra og ned raglan af, hvad hedder det, omslaget. Den, der også kaldes yarn over på engelsk. Og det kaldes altså et omslag på dansk. Og en opskrift vil der ofte stå slå om, SL, om eller så. SO. Det er den, jeg holder allermest af, hvis der står det. Jeg kan godt lige bare skrive det helt ud. Det fylder jo ikke så meget. Så, men nu vil jeg vise dig, hvordan du strikker den. Du strikker altså bare hen til, hvor du skal være. Jeg skal jo have mit omslag lige her, så jeg strikker lige to mere. Og det kan du markere på mange måder med at sætte et mærke før, hvor, ja, lige der, hvor du skal have et omslag. Men jeg kan se det, for jeg har et omslag på hver side af min midtermaske her. Så slår jeg om pinden, og det gør jeg altså bare ved at slå for om pinden her. Hvis jeg slår bag om pinden, så bliver mit omslag ikke særlig pænt. Det er pænest, hvis du slår forom. Der kan selvfølgelig stå noget andet end opskrift, og så skal du gøre det, for så er det det, der er meningen. Hvis jeg bare står og slår om, så menes der altså virkelig bare slå om. Sådan der. Så har jeg tre, hvad hedder det, retriller, altså seks pinde ret. Og så har jeg tre retmasker i hver side. Og så slutter jeg af, når jeg er færdig, så slutter jeg også af med seks pinde ret. Så jeg strikker altså lige min... Så det kan du også gøre, hvis du har lyst til at have sådan nogle prøver liggende med dine forskellige ind- og udtagninger. Og så kan du skrive en lille note til, hvad det er for nogen, så du kan huske, hvad det er, du har. Så nu strikker jeg altså bare vrang hen til, hvor jeg har mit omslag. Og nu skal du ikke få ondt i maven, hvis du sidder og synes, det var da nok slet ikke sådan, jeg strikker vrang. Så er det fordi, der findes flere måder at strikke vrang på, og det her det er bare en af dem. Det er sådan, jeg har lært det af min farmor. Der tabte jeg masken. Sådan der. Se, nu når jeg til mit omslag, og den behandler jeg altså bare, som om det er en helt almindelig maske. Så jeg strikker bare ind i den. Sådan der. Og sådan der. Og så har jeg jo altså alle mine huller her, der kan ligge og være så fine og dekorative. Hver gang du laver et omslag, så skaber du en ny maske. Og når du laver et omslag på hver side af en mærkemaske, som jeg har gjort, så får du altså to nye masker. Og det vil ofte være det, du skal gøre, hvis du strikker en opfra og ned raglan. Så har du sådan fire mærkemasker rundt langs halsen. Og så er det altså hver gang, du kommer til sådan en mærkemaske, du skal tage ud før og efter. Så sådan her ser det ud, og jeg synes jo, det er super dekorativt og flot. Nogle gange, så kan du også få behov for at skal lave dine udtagninger på vrangsiden. Og jeg viser dig lige, hvordan du laver sådan et omslag på vrangsiden. Fordi det er der nogen, der har det problemer med, fordi det godt kan virke som om, at masken den forsvinder, eller at man skal lave et dobbelt omslag. Så jeg strikker hen til, hvor jeg skal have mit omslag. Først mine tre kantmasker her, der i det her tilfælde på den her strikkeprøve er ret. Og så strikker jeg bare hen til, hvor jeg skal have mit omslag. Og jeg strikker bare vrang, for jeg er jo på vrangsiden. Det kan også være, at det var omvendt glat, jeg strikker. Sådan der, så vil lige ved at være der. Sådan, så kan I se, så er det nu, jeg skal have mit omslag. Så giver den et omslag igen, formpinden. Og så for at kan strikke vrang, så er jeg ligesom nødt til at få garnet form en gang til. Og så kan det være, at man strikker vrang, så man bare har garnet her på vrang, eller foran på forhånd. Men det kan også være, at hvis man strikker vrang, som jeg gør, så forsvinder garnet lidt. Så jeg slår altså om, og så tager jeg lige garnet om pinden en gang mere, inden jeg strikker min vrang. Sådan der. Og så, se, så ligger omslaget lige så fint. Vi sætter det en gang til. Omslag. Garnet foran pinden. Sådan der. Så har man sit omslag. Og det er det, der er nogen. Hvis man glemmer det der omslag, jeg kan vise det her. Hvis man nu glemmer, at man skal have garnet foran pinden, så kan I se, så bliver det bare en helt almindelig vrangmask. Så sker der slet ikke noget omslag. Og jeg har haft flere strikker, der har kontaktet mig, når de er på vrangsiden, og så siger de, men jeg får slet ikke noget omslag. Og så forestiller jeg mig, at det er det, der går galt. Sådan der. Og fordi det her det jo er omvendt glat, så når jeg vender den om på
på den anden side. Så skal jeg bare strikke ret over alle masker. Så jeg strikker også lige hen, så du kan se, hvordan jeg strikker mit omslag, når jeg er på det fast. Til et omslag, det strikker jeg bare helt almindeligt, som jeg vælger at strikke ret. Hvis jeg begyndte at strikke den drejet ret, altså ind her bagfra, så vil jeg lukke mit hul, så vil der slet ikke være noget hul. Og i det her tilfælde med omslaget, der er vi jo interesseret i hullet af dig, fordi det er jo en del af den dekorative effekt, at man gerne vil have det på den måde. Sådan der. Så for randsiden ser det altså sådan her ud, eller for glatsiden. Og for vrangsiden, eller det omvendte glat, der ser det sådan her ud. Det er jo ganske nydeligt, og den er super let. Men der er lige det der lille trick med, at man lige skal slå om pinden, og så have garnet foran pinden, inden man strikker den næste maske vrang, når man er her på vrangsiden.